nogle steder i Sverige, hvor man allerede har fået sådan en chip i hånden, altså opereret ind i hånden. Mm. Og hvad er det så, man kan med den, Jacob? Ja, og grund til, at vi nævner Sverige, det er fordi, det er faktisk altså, derovre, at ikke måske er blevet på nogen måde mainstream, men det er en markant større trend, end det er herhjemme. Og det er simpelthen så, man kan sige, helt skørt, og i virkeligheden måske helt simpelt, at ligesom at du har en Dankort-chip, som du så holder hen til den her Dankort-automat, når du betaler, så er du sådan set få den samme chip ind i din hånd. Eller hvis du har en arbejdsplads med et kontor, hvor du har en nøglebrik, du skal låse dig ind med, som du lige holder hen til noget, det samme kan du gøre med din hånd. Den kan du så kode til forskellige ting på sig, så du bare bruger den. Så glemmer du aldrig din nøglebrik. Det er jo helt vildt. Og der er altså flere projekter, som også er i støbeskiven, som måske kan blive en del af vores hverdag. De her er jo, som sagt, allerede i brug. Elon Musk, den amerikanske rigmand, Tesla osv., han er involveret i et projekt også. Det går ud på chips også, men ikke i hånden. En chip i hjernen, Jacob. Ja. Hvad kan den chip? Hvad den kan, det får vi at se, men grundlæggende så er pointen med den her chip to ting. Den skal gøre dig langt mere intelligent, end du er i dag, og det her det kommer til at lyde ret sindssygt, men det skal gøre os mulige, at vi kan modstå den fremtidige krise eller eventuel krig, der vil være med kunstig intelligens og maskiner. Fordi hvis vi som mennesker skal kæmpe mod kunstig intelligens i fremtiden, og jeg ved, det lyder sindssygt, men det kan vi gå ind i en anden dag, så skal vi kunne være opkoblet til internettet og selv have en, man kan sige, en til en samtale med anden teknologi, så vi kan gøre os selv bedre som mennesker. Det er den, skal kunne. Wow. Det lyder jo vildt. Og noget af det, som man også håber, den kan, den her chip, det er at kunne hjælpe folk, der for eksempel har skader på rygsøjlen, ja, eller lider af neurologiske sygdomme. Det tænker jeg er en kæmpe fordel. Men ja, du er også lidt skeptisk over for det her. Hvorfor? Ja, og det er netop fordi, man kan sige, at al teknologi kan jo være godt, og det kan være dårligt. Teknologi er, som mennesker bruger det. Og ligesom alt andet i verden, hvis du får indopereret en chip i din hjerne, så vil jeg gætte på, at der er sandsynlighed for, at der er nogen, der kan hacke den på et tidspunkt. Jeg forestiller mig ikke, at der er nogen, der har lyst til at få hacket deres hjerne, eller den chip, der sidder i. Der er mange ting ved det her, der bliver voldsomt, fordi det vil også kunne gøre det muligt for os rent faktisk at komme i kontakt med internettet via vores hjerne. Og hvad det betyder for den måde, vi er på som mennesker, det tror jeg, der er mange af os, der er svært ved at forstå, fordi det er et spring, som det er fra at være abe til menneske i dag. Det er en helt teknologisk udvikling, som man i dag kalder transhumanisme, og spørgsmålet er, om vi er en af de sidste generationer af analoge mennesker. Det lyder vildt. Hold da op. Altså, hvis man så ikke vil gå chip i hjernen vejen, så er der også mulighed for, at man måske kan få sådan nogle kontaktlinser med